Godmorgen. Hej, Thomas. Skal vi finde akkusativ i dig? Og hvordan finder man det? Mustafa? Jeg ved ikke. Mathias? Alene en trækker. Trækkeren, jo. Victor? Jeg ved det. Hvad, Morten, kan du ikke lære at komme til tiden? Nå. Ja, hvad var det nu egentlig? Hvordan man fandt det? Er der ikke nogen af jer, der kan huske det? Du snakkede noget om nogle piger engang. Nogle piger? Ja, der var jo dengang, hvor at vi tog en ordentlig omgang kat der jo. Hvad er det der ikke praktisk kat? Akkusativ, det fandt vi med 2 piger. Det er lige med en trekant jo. Ja, Morten. Skal vi ikke starte at lave noget mundtligt tysk? Vi laver altid skriftligt, vi kan risikere at drikke mundtligt til eksamen. Der er da ikke mundtlig tysk eksamen. Jo, der er. Jo. Det har jeg da ikke lige hørt noget. Og nu skal vi lige synge lidt. Af for helvede, ja. Nå. Hvad er det? Hvad er det? Okay. Så håber jeg lige klar på en god sang her. Hvad, Anders, blev det sent i går? Det er ikke større, gør den, Jesper. Nej. Okay, hvad? nu snakker vi igen om akkusativ. Ja. Skal der lige noget? For fanden. Hej, mor. Ej, det var ikke mig. Jamen, jeg ved ikke, hvad der sker med din bil. Ja. Okay. Nå, så skal vi have karakter, vores karakter. Så får du lige karakter, Andreas. Du skal ikke blive ked af det, det er jo tilfældige karakter. 2 plus 2. Jeg tager lidt omregneren her. Okay. 4. Du fik 4. Hej 7. sæt. Har I haft en god sommerferie? Ja. Ja, det var okay. Godt. Jeg tror, at det her det bliver rigtig godt. Bare hvis I gør, som jeg siger, så skal det hele nok blive godt. Det tror jeg på. Hej 9. sæt. Godmorgen. Ja. Hvad angår det den der stil, vi skal aflevere? Hvor lang tid den er? Den skal være lang nok, Frederik. Okay, tak. Ja. Vi skal jo have projektopgave her i næste uge, og alt materiale, det finder I bare nede hos mig på biblioteket. Der er jeg hele ugen. Ja. Og ved I hvad, så skulle jeg til at rette stil i går, men det kunne jeg simpelthen ikke, fordi konto den lå oven på alles stilene. Så det nåede jeg ikke lige helt. Men ja, vi skal have gennemgået noget kristendom,
Og jeg tænker lidt på nogle ting, vi skal have sagt. Jeg tænker på én ting i hvert fald. Ja. Maria. Er det noget buddhisme? Ja, så tænker jeg på 2 ting. Så er det bare, nu mangler jeg 1 ting igen. Hvad er det? Trane? Er det reinkarnation måske? Så mangler jeg lige 3. Kom lige med den. Jeg ved, I kan. Kom så. Kom nu. Der er ikke andre end Maria. Kom så. Ja, okay, Maria. Måske noget med symboler. Ja, det var det. Og ja, ved I hvad, 9. sæt? Jeg har nemlig fået en iPhone. Ja. Daniel. Det sker altså alt for tit, det der. Jeg skriver hjem til din mor. Jeg gør, Daniel. Hej Maria, har du haft en god weekend? Ja, det var godt. Bare sæt dig ned. Og så back to basic, de var nemlig ude på deres tur i her i weekenden, og så fik de lige min høns. Jeg blev godt nok lidt ked af det, men min mand han sagde, at vi nok skulle købe et nyt, og han har også købt et springvand til mig. Jytte? Ja. Jeg har jo trykket Karen Bliksen, men jeg er lidt i tvivl om, hvor i Afrika var det, hun var? Hun havde jo sin farm i Kenya, og sjovt nok, du faktisk siger det, jeg var på sommerferie i Afrika sidste år, der fik jeg en tur i en luftballon, det var faktisk meget skægt. Lasse, din pøserøv. Er I klar til idræt? Hvad laver du, Lasse? Hvad laver du? Hvad skal vi lave til? Jamen, jeg synes bare lige går stykker, så jeg har bare fikset med kaffe til. Okay, hvad skal vi lave til idræt? Nå, men jeg tænker på Det er nu jo er det, bare opvarmning. Er det ikke bare jamen, det er opvarmning? mest Josefine, der står for dem. Jeg har tænkt på en opvarmning. Du bestemmer ikke, det er jo Josefine. Nu er det sådan, jeg er 32 og jomfru. Nå, Okay, jeg tror vist lige, at vi skal hjem nu. Good morning, everybody. Good morning. I have just rettet jeres stil, og gennemsnittet lå på 11,9. Så det var jo så godt. Og i dag har vi fremlægget, så Mark, vil du ikke starte? Jo. Yeah, okay. South Africa, officially the Republic of South Africa, is a country located at southern tip of Africa. It is divided into 9 provinces and has 2,798 kilometers of coastline. Yeah. Ej, var det godt, Mark. Hvad synes du selv om det? It was good. Ja, det er jeg godt nok enig i. Jeg tror, det bliver et 10-tal. Yes, Ej, man. hvor var det godt. Hey, Morten, I thought of you in my efterårsferie. Hvorfor? Jo, men jeg fandt et klistermærke for din madpakke hjemme ved mig. Nu skal vi høre en lille sang, og jeg vil godt have, at I alle sammen synger med. Maja. Ja, godmorgen. Vi skal så her på søndag i dag. Eller andre, det ved jeg ikke. Men vi har læspoint. Nej, tager lige nogle andre. Okay. Det er altid godt. Altså vi har 1% i rente.
Og det er 10 kroner. Sådan, og så skal jeg sgu lige være lidt vild. Vi tager 10% i rente. Så er vi fandme over 100 kroner. Sådan. Så har jeg faktisk også fået sådan en skubbemaskine her i dag. Den kan en masse ting. Mener du en iPhone 5? Ja, skubbemaskine, ja. Godmorgen far, undskyld Finn. Ja. Hvor er alle henne? De kommer for sent, tror jeg. Okay, vi starter med at se en film. Ja. Så har jeg sendt nogle spørgsmål til jer på intra. Og så mødes vi, når der er 10 minutter igen, og så gennemgår vi. Hvor er det lige meget. Au! Sådan nogle pingviner er altså søde. Den hårde verden, vi lever i. Nå, men så alle jer, der kommer for sent, spørgsmålene ligger på intra, og så mødes vi med 10 minutter igen og gennemgår dem. Okay, vi har prøvet i morgen, så I skal læse i grundbogen de næste 200 sider, og det er den, der kommer til at afgøre jeres årskarakter. Og så vil jeg gerne have, at der er lidt flere, der møder op i morgen. Jeg tager lige en snak med Jytte og finder om det. Så skal jeg fandme hjem til min kone og mit nye hus og min nye dejlige kat. Og